sportsringen. Jeg føler, at vi skal spise lige nu. Wow, se de kæmpe bøtter med Skittles. Kan vi prøve det? Lad os begynde. med kortene. Jeg er den langsomste. Og jeg er den hurtigste. Mellemhastighed. Okay. Jeg kan lide det. Lad os ikke spilde tid. Jeg vil starte. Ser ud til at være for hurtigt, selv for mig. Jeg har en idé. Jeg ved, hvordan man nemt kan spise alt slik på få sekunder. Lad os sortere dem efter farve. Super. Så godt. Sikke en god idé til lyddæmper. Tak. Jeg havde ret. At spise gennem et sugerør er meget mere praktisk. Wow, min tunge er helt gul. For pokker. Okay, den bliver alligevel malet i andre farver. Vis mig. Wow, det er sandt. Nu er din tunge grøn. Det varer ikke længe. Jeg tror, den vil blive lille ved. Lad os tjekke. Wow, farverigt. Det havde jeg bestemt ikke forventet. Hvis du er færdig, så er det min tur til at starte. Nå, jeg bør kaste min slik. Lad mig hjælpe dig. Du åbner munden, og jeg kaster Skittles ind i den. Jennifer, du er ligesom mig. Ikke pralet af nøjagtighed. Alle slikkene er tossede. Kom nu. Men det er sjovt. Jeg vil have det sjovt med dig, men jeg skal spise. Wow. Jeg løb tør for slik så hurtigt. Jeg bemærkede det ikke engang. Nå, på grund af dig kunne jeg ikke prøve dem, og jeg har stadig lang vej endnu. Jeg vil kun sætte det første slik i munden. Mia, jeg beder dig. Skynd dig. Ellers bliver vi gamle. Selvom der er en måde at undgå dette på. Jeg forstod. Vil du have, at vi hjælper Mia? Dette er en god idé. Vi er et rigtigt team. Faktisk bad jeg ikke om hjælp. De her er mine bolsjer. Kate, skynd dig. Mia vil klippe vores sugerør. Færdig! Jeg kan ikke lade dig stjæle mit slik. Jeg spiser det selv. Kan ikke være for sent. Jeg har ikke tid, men vi kan gå videre til en ny runde. Jeg undrer mig over, hvad der venter os denne gang. Nutella! Det er en behagelig overraskelse. Tag din vogn nu. Og jeg har ingen steder at skynde mig hen. Lad os se, hvad jeg har. Jeg vil være den hurtigste, og jeg vil gå i gennemsnitligt tempo. Jeg er i dag. Lad os se. Jeg er den heldigste. Stakkels. Kate, hun får en svær tid. Ingen bekymringer. Det skal nok gå. For resten, jeg er allerede begyndt. Men denne emballage er i vejen. Jeg må gennembore den. Håber mine skarpe negle kan klare det. Jubi! Det er slut. Jeg kan endelig spise chokoladepålæg. Så godt. Jeg kigger på dig, Mia. Og min appetit vågner. Man kan ikke forblive ligeglad over for chokolade. Det er tid til, at jeg øger hastigheden. Jeg vil tage mere pasta. Det ser ikke så pænt ud. Så, perfekt pasform. Det vigtigste er, at jeg kan lide det. Jeg har aldrig spist så meget Nutella på én gang. Dette er den rene paradis. Men du har allerede hænderne fulde af det. Det vil ikke skade at tage et brusebad. En lille smule senere. Nu har jeg vigtigere ting at gøre. Du opfører dig som en gris. Jeg kan ikke se på det her. Så lad være. Stop med at distrahere mig, Jennifer. Kan du ikke se, at jeg er optaget? Jeg har også travlt. Jeg skal åbne min chokoladepasta. Det viser sig, at det er meget svært. Wow, så meget Nutella på mine hænder. Jeg skal slikke det af med det samme. Banken er allerede tom. Det er... Jeg spiser det bare. Ikke længe tilbage alligevel. Jeg håber, alt dette slutter snart. Glæd dig, Jennifer. Din time er endelig kommet. Hvor længe har jeg ventet på dette? Jeg kan ikke vente med at spise chokolade. Godt for dig, selvfølgelig. Men det ville være bedre, hvis du gav mig Nutella. Hvad ellers? Du har allerede spist din portion. Nu er det min tur. Men det hælder lige ind i min mund. Du behøver ikke engang en ske. Måske ombestemmer du dig og deler alligevel. Jennifer, gør du ikke? Så må jeg bruge en reserveplan. Jeg spiser dem, mens ingen ser. Jeg forstår ikke, hvorfor tempoet ikke er langsommere. Jeg fik det lige. Dumt.
Hun forstod det ikke. Dette er min chance for at gentage mit trick. Super. Nej, ikke igen. Ikke en dråbe. Hvad sker der? Jeg skal fokusere ordentligt. Lækkert. Jeg forstod alt. Dette er Mias værk. Okay, jeg vil fange hende. Måske prøver jeg igen. Og jeg også. Au! Hvor smertefuldt! Jeg regnede ud, hvad du gik ud på for længe siden, Mia. Du fik, hvad du fortjente. Stan. Min smag er slut, så jeg er den eneste tilbage. Men jeg har ikke travlt. Jeg har ikke travlt. Først åbner jeg langsomt glasset. Min tålmodighed løber snart ud. Jeg kan ikke vente. Tak fordi du hjalp mig, Mia. Men vær ikke så nervøs. Slap af. Jeg håber, jeg kan klare det selv. Jeg er bange for, at det ikke går. Lad mig hjælpe dig. Please. Please, Kate. Lad være. Det var venlig du er, Mia. En ægte ven. Tak igen. Ja, tak, så jeg kan smage mit. Chokoladepasta. Måske skulle jeg også gøre det for Det hende. er præcis her, jeg kan gøre det. What's your soul sports? Jennifer, vågn op. Jeg kan ikke se det længere. Jeg kan allerede lugte chokoladen. Så, hvordan går det, Kate? Har du endelig prøvet Nutella? Vi er tilbage. Det var meget velsmagende. Tak fordi du ventede. Hvor er vores mad? Jeg ser is. Så store glas. Super. Kan ikke vente med at se kortene. Jeg vil smide ud som en skildpadde. Og jeg kan trække gassen ud. Hver hastighed er god. Lad os friske op. Jennifer, kan du hurtigt tage skeen ud? Jeg har også brug for den. Ja, selvfølgelig. Giv mig lidt tid. Hvad laver du, Mia? Undskyld, men jeg har ikke tid til at vente. Jeg vil spise min is, før den smelter. Jeg kan ikke få den. Den sidder fast. Super, endelig fik jeg den. Den ligner en stor is, bare uden chokolade. Hvad? Fantastisk. Hvad er der galt med dig, Mia? Intet. Alt er fint. Jeg blev bare lidt kold her, men situationen er under kontrol. Af en eller anden grund er jeg ikke sikker på det her. Nej. Mia er helt kold. Hvad tænker du, Jennifer? Vil du bruge en fakkel? Det er for farligt. Bedre, tag en hårdtørrer. Kom nu. Bevæg dig igen. Stop ikke. Småpenge. Mange tak. Det viser sig, at min gasbrænder ikke længere er nødvendig. Helt rigtigt. Tag det væk. Da det endte så godt, kan jeg så prøve min is. Desuden har jeg allerede en speciel plan. Jeg vil lave mig en vaffel. Det bliver rigtig flot. Du vil se. Super. Havde ikke forventet, at det ville være så godt. Wow. Sikke en kæmpe is, du har. Hej. Det er utroligt. Hvorfor har du sådan en kæmpe Hvorfor is? slog du mig, Kate? Sandsynligvis, fordi du ville spise vaflen. Jeg vil bestemt ikke opgive det. Undskyld, Mia, ven. Det er min vaffel. Jeg lavede den, så jeg vil også spise den. Hvor lækkert. Jeg er fuldstændig begejstret. Uanset hvilken side du slikker, er det fantastisk. Jeg tvivler ikke et sekund på, at det er det. Nej. Min kæle er ved at falde. Det er dårligt. Bliv ikke ked af det, Kate. Alt kan ske. Nå, jeg er den eneste tilbage. Nej. Min is er helt smeltet. Hvordan kan det være? Nå, der er også fordele ved dette. Nu kan jeg drikke det. Forsigtig, Jennifer. Vær venlig. Bare rolig. Jeg vil prøve ikke at sprøjte på nogen. Hun gik hele sit tøj. Men det var lækkert. Ja. Wow, Peach. Piger laver nye huse. Jeg kan ikke tro, at jeg endelig fandt dig. Jeg har en ordre til dig. Okay, lidt is. Du tilføjer chokoladebar. Ups, undskyld. Og du fik pizza. Nå, jeg... Modløb.
giver 5 stjerner på appen. Wow, leveringsfyren arbejder også. Jeg har is. Det er på taget af mit hus. Vent, jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg vil dekorere mit hus. Vi har brug for en spand is. Noget jordbær-milkshake, et par donuts, også candy floss. Jeg elsker det. Jeg kunne bruge mere morgenmadsprodukt her omkring. Og noget pink maling. Det er tungt. Godt så. Jeg gjorde det. Alt, der er tilbage, er at hælde hele denne spand på mit hus. Lad os starte med taget. Jeg er endelig færdig med at dekorere taget. Nu noget flødeskum til kanterne. Det er utroligt smukt og lækkert. Selvfølgelig nogle farvede krømmel. Der er aldrig for mange af dem. Mere og mere og mere. Vent, der mangler noget. Kirsebæret på kagen. Men i mit tilfælde huset. Færdig. Smuk. Så går vi. Chokolade, kom nu! Det var smertefuldt, men jeg kom på en fantastisk idé. Lad os sætte et par M&M's på min chokolade. Og nu vil jeg oppuste dette. Se, det er mega stort. Perfekt. Lidt tung, men jeg vil fastgøre dette til mit tag. Perfekt. Hvad med Britney? Jeg vågnede lige op fra et pizzaangreb. Er det overhovedet godt? Det er smukt. Og det dufter så fantastisk. Det er lækkert. Vent, jeg har en god idé. Lad os lægge min pizza på taget. Det var nemt. Wow, det ser godt ud. Lad os fortsætte. Se på donutten. Jeg mener, den ser så appetitlig ud. Jeg bør helt klart dekorere mit hus med den. Et par slikkepinde på væggene. Det vil heller ikke gøre noget. At ramme et hegn af sukkerrør vil også være rart. Lad os sætte et par her og binde en sød sløjfe omkring det. Det er smukt. Det er som om, jeg er i en drøm. Hej, Chloe. Kom væk fra min græsplæne med din chokolade. Helt fint. Jeg vil lave et dejligt hjem og en flot plæne. Okay. Det behøver et par chokolader og Malteser chokoladekugler. Jeg dekorerer hele huset med dem. Det er så fedt altid at have en snack med hjemmedekorationer. Nogle M&M's for at gøre det farverigt. Og vi skal lave et hegn. Det bliver lavet af KitKat-pakker. Perfekt. Jeg elsker det. Britney, jeg er allerede begyndt at dekorere huset med mine yndlings. Nu laver jeg et hegn af nogle sauceglas. Her. Fedt. Og mine yndlingsburger. De ser så seje ud. Perfekt dekoration. Se bare på dette. Så mange burger. Og et stykke ramme på mit vindue. Mums. Wow, det er så fedt. Jeg har det fint. Lad os tage en Oreo-gåtur. Noget jeg skal gå på. Og en chokoladefontæne på plænen. Lækkert. Lad os prøve, mens ingen kigger. Se der. Min nisse er løbet tør for chokolade nu. Og den vil være lige her. Det var sjovt. Men jeg har planlagt noget interessant. Min yndlings Hubba Bubba tyggegummi. Det er så lækkert. Lad os plante noget. Se, en slikkepindsblomst. Og jeg har hotdogs på komfuret. Og jeg drikker noget cola. Ups,
Hej, folkens. Hej, naboer. Jeg tror ikke, pigerne er til hotdogs i dåse. De er mere til søde sager. Lad os gå videre. Hooray. Huset indeni ser så kedeligt og uappetitligt ud. Vi skal finde på noget. Vi ordner det. Vi sætter bordet og stolen her. Mine yndlingssodavand og snacks. Det er så godt. Vent, jeg har et LED-tape. Nogle kæmper ikke. Og mine yndlingsplakater er min yndlingsmad. Et pizzabræt. Færdig. Mit hus ser mega appetitligt og smukt ud overalt. Det er fantastisk. Mit hus er så trist indvendigt. Vi bør gøre noget ved det. En hylde med chokolade her til et tesæt. Kat, du skal vogte mit hus. Nej, det er alt for lækkert. Et køleskab fuldt af lækkerier herinde. Det var hårdt. Ja. Se på dette. Det er lækkert. Vi burde tage en snack. Vent. Jeg har en god idé. Jeg vil hænge billeder af mine yndlingschokolader på væggen. Wow, Mars er min favorit. Jeg vil også sætte en lampe, en kaktus og en sparegris. Jeg er helt vildt glad. Se på min pude. Den ser så fed ud. Ja. Jeg vil stille et bord her med en vase med frisk slik. Smukt. En skammel. Og vi kan hvile og få en snack. Men væggene er så kedelige. Jeg kunne dekorere væggene med skumfiduser. Det ville være så sødt og flot. Utroligt. Hvad med loftet? Rart. Jeg har mit yndlings candyfloss. Lad os sætte det fast på loftet. Og så har jeg det sødeste og mest nuttede sukkerskyloft nogensinde. Det er smukt. Nogle lys. Det er magisk. Wow! Jeres huse ser utroligt smukke ud. Desværre er vores... Lad os gå. Hej! Sådan! Jeg fik kun én Shiba Shiba. Det kan jeg slet ikke lide. Jeg er meget heldigere end det. Super! Alex, se bare på min portion. Din. Sammenlign med os. Wow! Jeg kan ikke tro mine egne øjne. Jeg har aldrig set så mange slikkepinde. Lad os starte småt. Nå, det gør mig ikke noget. Vi skal bare tage indpakningen af. Indtil videre gør du det ikke særlig godt. Jeg vil ikke give op. Stop med at grine. Nej, jeg brækkede min slikkepind. Jeg troede ikke, det var muligt. Det vigtigste er, at karamellen er intakt. Det er alt, jeg behøver. Det smager så godt. Super. Hej, Alex. Fantastisk. Det er længe siden, jeg har fået en opfriskning. Slip hans ben og tag papiret af. Wow, jeg har meget at lære af dig. Stop med at være så Det er smuk. tid til at spille stort. Jeg vil spise alting på én gang. Hvad laver du, Alex? Vær ikke bange. Jeg vil bare knuse min karamel. Se, det virker. Der er ikke meget tilbage. Fantastisk. Jeg er så stærk. Stop det, Alex. Vi er bange. Okay. Det er det. Jeg er færdig. Nu skal vi hælde karamellen i skålen. Og jeg har brug for en hel slikkepind. Jeg efterlod den med vilje. Nej, du kan dyppe den i knust karamel og spise den. Meget praktisk. Det er en skam, at det løb ud så hurtigt. Jeg skal bare i min mund. Det er heller ikke dårligt. Det er lækkert. Jeg vil ikke stoppe. Du spildte halvdelen forbi din mund. Mila. Nej, du. Jeg er ligeglad med, hvad han ellers gjorde. Skru op! Ja, hvad? Nej, han vidste ikke, hvad han ellers kunne gøre. Hun ringer.
kan det hele være i din mund? Utroligt! Jeg er bange for, at det vil ende dårligt. Mener, lad os ikke slippe af med chipsene. Okay, vi vil hjælpe dig. Hold godt fast. Hvad i alverden er det? Det lugter Jill med et mareridt. Jeg har allerede sat det tilbage. Hvad? Stemmen læste ikke det. Jeg kan ikke engang se det. Selvfølgelig. Du har nok ret. Du forstår det stadig ikke, vel? De har slet De ingen vugger lugt. laver popcorn. Jeg ved ikke, hvordan. Vi er nødt til at finde på noget. Jeg har en idé. Hvad hvis vi bare vender det om? Nej, det virker ikke. Det er for svært. Vi må tænke igen. Mig også. Jeg har ikke prøvet det omkring Men vi er glade. Jeg tror, det er kraftigt nok til at koge et enkelt korn. Hvordan går det med det for dig? Jeg synes, det er for langt. Lad os i det mindste lege lidt. Eller sove. Det er rigtigt. Det er for langt. Det er rigtigt. Fantastisk fyr. Se, hvor sødt det er. Fantastisk. Vi tror på dig, mor. Ja! Hvem er du, Alex? Meget godt. Jeg har brug for noget mere seriøst end et glatterjern som mit emblem. Jeg tror, et helt strygejern vil fungere her. Din parryg gjorde os også eftertænksom. Nu gjorde jeg det! Jeg var meget hurtig. Du overraskede os positivt. Og mit hoved, det er for varmt. Sidder fast i hul. Fantastisk. Du er sådan en doven. Jeg håber, at popcornene hjælper mig med at glemme mine problemer. Fantastisk. Jeg blev virkelig god. Du skulle lave en så stor portion. Nu har jeg en idé. Wow, hvad pokker er det? En popcornmaskine? Har du aldrig set den før? Jeg skal fortælle dig, hvordan du bruger den. Først så skal du bare putte kernerne indeni. Ja, sådan. Det er nok for nu. Lad det køre. Popcorn er klar! Dette er utroligt. Et sandt teknologisk mirakel. Jeg tror, vi kan tilføje flere kerner for at få en mindre portion. Ja, det er en anden ting. Jeg kan meget bedre lide det sådan. Der er stadig nogle kerner tilbage. Jeg vil bruge dem alle. Det er endda for det bedste. Stag. Vi er tilbage lige om... Måske er jeg bange for tortur. Forfærdeligt. I det mindste har du kun én krebs. Se på min kniv. Jeg tror ikke, vi behøver at være bange. Disse krebs er slet ikke farlige. Jeg vil ikke være så sikker på det. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan jeg skal håndtere denne store portion. Jeg vil hellere lade Nella starte. Tak, Alex. Du snyder. Du ved, hvordan du spreder det i et svært øjeblik. Det virker ikke så ulækkert, som jeg troede, det ville være. Ja, jeg kan faktisk lide smagen af det. Jeg er klar til at tage en hel skive. Mums. Jeg havde ikke forventet at kunne lide det. Ærligt talt, jeg er også lidt overrasket. Ja, det var lækkert. Mila, du bør børste dine tænder bagefter, Mila. Ups, det er pinligt. Føl dig ikke dårligt tilpas. Ting sker. Jeg håber, jeg kan håndtere min del lige så godt som dig. Okay, lad os starte småt. Jeg vil prøve at tage i det mindste en bid. Det er mærkeligt. Jeg troede, den krebs bevægede sig. Jeg må hellere få en ende. Det er godt, at jeg har mange at vælge imellem. Men først vil jeg fjerne alt det ekstra. Julian kan ikke kende dig. Hvad laver du? Det er ingenting. Det var ingenting. Jeg skulle bare rense krebsen. Det er ingen undskyldning. Se, hvad du har gjort ved os. Undskyld, venner. Det var ikke meningen. Okay, prøv det allerede. Mello har ret. Det er virkelig lækkert. Wow. Jeg vil ønske, jeg havde fået det del. Jeg ville have elsket at spille en stuepige. Hej, jeg har appetit igen. Fantastisk. Jeg er Fortuna, Mello og Hugh, og jeg har ingen... til venstre. Nej, det er næsten... Hvad hedder han? Okay, du er sådan et godt eksempel for mig. Nu er jeg helt klar til at prøve også. Super! Det er virkelig lækkert. Kan vi låne nogen af dig?
Nej! Hvad er det? Du har allerede spist din. I det mindste giv os en krebs hver. Det er nok. Lad os rulle Jeg sagde nej. Stop mig ikke fra at nyde det. Lækkert. Vi er meget sultne. Hjælp os, Rebecca. Jeg tror, det er rigeligt. Sjovt! Du minder mig om det. Kom nu. Bliv ikke sur. Jeg lavede bare sjov. Nej! Der er en levende krebs herinde. Hvad? Jeg er bange. Hvordan kom det her ind, skat? Er du okay? Ja. Nej. Hjælp mig. Bed i mine fingre. Jeg er ked af det. Tryk vejret! Vi har måske Jeg startet er en ked god af det. lektion. Hej, piger. Lad os se, hvad I har. Julia har blå. Og Brittany. Nej. Det er en frygtelig ulækker kakkerlak i en slikkepind. Min Gud. Brittany, stop. Du kan ikke løbe væk fra det her. Det er en udfordring. Men der er en kakkerlak derinde. Og den er sandsynligvis levende. Jeg er så bange. Lad os prøve en lille smule. Det er meget lækkert. Det er godt. Jeg mente ikke at stjæle Susans barneseng. Okay. Lad os se, hvad jeg har. Blå tykkegummi kan ikke være dårligt. Lad os Tør prøve det at i- finde ud af det. Wow. Se, hvor lang den er! Jeg elsker det. Nej. Har jeg spist det hele? Så lækkert. Jeg vil puste en kæmpe stor boble. Brittany, se. Vent. Julia, du har kakkerlakris, din boble. Like pro spin fodbold. Nej. Er han væk? Det er på mit ansigt. Hvad er det? Hvad er det her? En slange? Vi ses senere. Det er mærkeligt. Julie. Okay. Se der. Læbestift og glimmer. Og jeg har marmeladeøjne og drys. Liz. Jeg vil græde. Okay. Kom så, Brittany. Denne Barbie lipgloss er så sød. Jeg vil prøve den. Det smager meget godt. Lad os se, hvordan det ser ud på mine læber. Fantastisk. Jeg kan kysse alle nu. Julie, et sødt kys til dig. Og nu vil jeg prøve de søde drys. De ser så gode ud. Jeg kan endda lege lidt med det. Fedt. Og nu, lad os hælde alle drys på en tallerken. Wow, hvor smukt. Nu er det tid til at dyppe vores læber der. Wow, Julie, se hvor smukt det er. Det er meget smukt. Og nu kan jeg spise det hele. Nom, jeg elsker det. Hvad laver Julie? Kom nu, prøv din slik. Rigtigt. Lad os prøve det. Jeg kan fedt hælde i ud. mine øjne. Ja. You're due. Her kommer den blå drysflaske. Bare se på det. Det er alt sammen på min tallerken nu. Vi dypper vores øjne der. Og lad os prøve det. Bare se på det. Dette er utroligt lækkert. Der er bærgelenen i. Okay. Redible. Perfekt. Det var... Nu er det tid til at drikke noget flydende slik fra... Ja, det kan jeg godt lide.
Vi kan gå videre. Wow! Jeg har Mentos. Og det er... Jeg vil prøve det snart. Lad os åbne den. Vi tager den ud og I popper vores den. Det er så sejt. Det er så... Mantis er... Lækkert! Du har... Wow! Det er At drikke fedt. er så fedt. Virkelig. Hvordan kan du lide det? Jeg har aldrig prøvet dette før. Vi lægger det til siden. Åbner dåserne og sætter et sugerør i. Og nu er det tid til at prøve det. Det er faktisk lyserødt. Hvor sejt! Julie. Jeg elsker det. Undskyld. Jeg drikker det hele selv. Virkelig. Jeg fik en idé. Jeg kan putte et par Mentos i hendes cola. Drikken vil bestemt begynde at boble. Lad os se, hvordan hun reagerer. Hvad er det? Det bobler så Jeg meget. kan ikke holde det for mig selv. Hun overlever. Nu er Julie dækket af frakker. Jeg er så ked af det. Men det var sjovt. Kan jeg åbne den først? Fantastisk. Lad os se. Juicy Drop Slick. Lad os prøve en. Fjern emballagen. Hvor sødt det er. Jeg kan virkelig godt lide det. Lækkert. Nam. Nu, lad os tjekke denne pande. Wow! Wow! Der er sort gel der. Ved du hvad? Vi kan spise slik og gel på samme tid. Jeg vil lave mig en kage, lavet af marmelade og surt gelé. Det bliver utroligt lækkert. Et par lag. Wow! Jeg kan ikke vente med at prøve der. Lækkert. Og det her er så surt. Lækkert. Julie, hvad har du? Vi finder ud af det nu. Wow, this here. Det er Nerd Slick. Lad os få det ud. Hvor smuk. Fuld af den. Lad os prøve det. Det er lækkert. Jeg kan ikke lade det være med at lade hende smage min sure gelé. Lige der. Tak. Og lad være med at fortælle det til nogen. Lad os se. Jeg tror, det er nok. Mit ansigt. Jeg kan ikke. Hvorfor er det så surt? Hvad? Det var sjovt. Jeg kan ikke vente med at finde ud af, hvad du har denne gang. Wow. Jeg har et blåt toilet og en slikkepind. Interessant. Lad os prøve dine Chupa Chips. De er blå og lækre. Nu vil jeg prøve dette pulver ind i toilettet. Dypper en Chupa Chips i og prøver der. Nå, lækkert. Jeg elsker det. Brittany, hvorfor kigger du sådan på mig? Se, det er godt. Hvad? Ikke muligt. Du skal åbne din. Kom nu, Brittany. Lad os gøre det. Jeg har også en Chupa Chups. Se der. Det er formet som en ring. Det var hårdt, makker. Det gjorde vi. Nu vil jeg prøve dette nu. Det ser godt ud. Raser lidt ovenpå. Og nu er det tid til at prøve der. Der er den. Hvad? Jeg kan lide det. Det er som stænk med en slikkepind.
Det er tid til et nyt træ. Hvad har du? Spiselige papirmyrer. Vi spiller. Sød gelé. Lad os prøve det. Julie, kom i gang. Så smukt. Og det er sødt. Moms. Brittany. Utroligt. Prøv der. Det er smukt. Hvad er føringen? Fantastisk. Det er jordbærsmag. Hvad? Er det... Vent. Det er spiseligt papir. Og jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg vil tegne det. Se på den glade smiley. Og lad os nu prøve det. Dette er... Jeg elsker det. Hvad skal jeg gøre? Hvordan skal jeg vælge? Rigtigt. Jeg har en fantastisk idé. Jeg kan lave en papirflyver. Se, hvor sejt det er! Og det er fedt! Joey Køkken. Åh nej. Hvad? Jeg er løbet tør for papir. Men jeg har ikke engang prøvet det. Nej! Julia, jeg har en idé. Du kan dele det med mig, og vi kan spille kryds og bolle med vores skiller. Den, der vinder, tager det spiselige papir. Det er et fedt spil. Kom, lad os gøre det. Jeg vil ikke bare give dig mit papir. Okay, lad os gøre det her. Ja, jeg har vundet. Det betyder, at jeg får min papir. Lad os spise det hele. Din gelé er fantastisk. Er den ikke god? Det er den. Bliver den første. 2 krøllede piger. Nå, Julie har vundet. Nå, det er en slags sodavand eller juice. Og et glas lavet af marmelade. Lad os tjekke det ud. Det er meget lækkert. Jeg kunne godt lide det. Brittany, jeg vil vise dig noget rigtig sejt. Jeg har et spiseligt glas. Jeg kan hælde juice direkte i det. Se der. Nå, lækker. Vent! Det er tid for dig at åbne din klodse. Jeg har en... Felix. Lad os åbne pakken og hælde alt i et glas. For at få det til at skumme, har jeg brug for lidt væske. Julie, giv mig noget, tak. Hvad? Vil du stjæle min juice? Dog, ved du hvad, du kan tage det? Lad mig hælde det selv. Hvor sejt. Brittany! Meg! Kan jeg få noget af din eksploderende karamel? Hvad? Please. Okay. Du har ret. Nå, se der. Vi skummer. Lad os tage en drink sammen. Hvor lækkert. Nu vil jeg spise dette glas. Jeg ved det ikke. God læsning. Jeg kunne virkelig godt lide det, Brittany. Utroligt. Ja, det er det virkelig. Tak fordi du... Wow, hvilke seje gaver. Min yndlingsfarve er blå, og jeg fik en blå ting. Jeg har fået en rød mad. Jeg vil ikke have babymad. Jeg elsker popcorn. Jeg har aldrig prøvet en grøn en før. Venner, jeg vil starte. Lad os se. Denne drik giver dig energi. Jeg føler mig så stærk nu. Lad os løbe rundt i træningscenteret. Jeg kan gøre hvad som helst her. Er det fair? Kig ikke på mig. Den er god. Jeg ved Tillykke, på. Tokyo! Hey, Er den fuld?
Fantastisk. Hvilken mærkelig idé. Når jeg er tilbage, piger. Det er jeres tur. Lad os prøve det. Brødbider og tomater. Jeg har ombestemt mig. Lad mig hjælpe dig, Nicole. Åbn munden. Flyet flyver for at besøge dig. Jeg kan slet ikke lide det er denne din tur. forsmag. Vent et øjeblik. Se mine 3D-briller. Vil du have dem? Tak. Nu kan vi se film og spise popcorn. Hej! Hvad så? Denne popcorn er grøn, så den er min. Vent, jeg forstår det ikke. Nå, det var sjovt. Nicole! Hvad er der galt med dine læber og ører? Hvad? Min læber og mine ører. Nå, det er nogle mirakler. Jeg har så skøre! Piger, det er nok. Wow! Ny gave. Jeg elsker dette tyggegummi. Cake! Det er en hel tallerken med burger. Jeg tror, jeg skal være forsigtig med det her. Jeg vil virkelig gerne prøve disse røde. Jeg ved på, at jeg kan spise dem på et halvt minut. Nå, lad os gøre det. Lækker. Den sidste. Meget travlt. Hvordan går det ellers? Jeg tror, jeg har en slikkepind. Nej. Jeg har det. Det smager vidunderligt. Hvad nu? Kom i gang med din egen lækkerbisken. Med fornøjelse. Denne tyggegummi var sød. Jeg ved det. Lækkert. Moms. Og billedet er meget sødt. Jeg ville ønske, jeg kunne møde min kærlighed, prins Charmant. Hej. Udfordring accepteret. Jeg viser dig det nu. Er der andre? Au. Ups. En fejl. Lad os hjælpe hende. Jeg er i live. Hvad er der galt med jeres næser? Okay. Wow. Og jeg har tyggegummi. Vent et øjeblik. Nå. Hvem starter først? Jeg gætter på mig. Hvad? Vent. Denne er rød, hvilket betyder, at den er min. Hej, piger. Den, der er blå, hvilket betyder, at den er min. Jeg har kun juicekugler tilbage. Vent et øjeblik. Jeg kan stadig nyde det. Wow, de popper så fedt. Jeg elskede det. Din tur, Nicole. Lad os se. Jeg tror, det vil smage meget bedre med sirup. Lad os give det et forsøg. Jeg troede ikke, de kunne være så sure. Mandy, spis din. Nå, det ligner tandpasta. Tid til at børste mine tænder. Sådan. Hvad laver du? Mine tænder er blå nu. Vent,
Jeg tror, jeg forvekslede min tandpasta med tyggegummi alligevel. Wow! Så du den boble? Alle sammen. Min nakke. Hvad skal vi gøre nu? Vent. Jeg har en kinder-surprise. Æg. Rød pizza. Fantastisk. Jeg forstår det ikke. Hvorfor fik jeg et græskar? Nå, tænk over det i mellemtiden. Jeg kan ikke vente med at prøve mine kinder. Jeg spekulerer på, hvilken slags legetøj, der er gemt indeni. For resten, blå chokolade er med blåbærsmag. Det er så lækkert og så fedt. Lækkert. Nej, det er sjovt. Hej alle sammen. Kan jeg gøre det? Hvordan har du det? Kedeligt. Hvad skete der? En kakerlak i køkkenet. Jeg. Kom væk herfra. Hvad? Min sis! Tøffel vil slå. Ja. Tak, bedstemor. Vi ses senere. Hej. Jeg skal til at spise pizza nu. Og jeg har en fantastisk idé til det. Hvad hvis vi laver et kæmpestort stykke ud af forskellige lag? Tror du, det vil smage bedre så? Utroligt. Wow. Det er sejt. Lad os se. Det er min tur nu. Denne knap er mærkelig. Hej, trykkede du på knappen? Jeg har en overraskelse til dig. Super usædvanlig is. Vær forsigtig. Den har en hemmelighed. Hvad mener du? Prøver du at skræmme mig? Du skulle have set dit ansigt. Det er så sjovt. Min Gud. Det er så surt. Mine hænder lyser nu. Det er så lyst. Hvad er det? Jeg tror, jeg har superkræfter nu. Piger. Hvad med jer? Vent et øjeblik. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nej. Hej. Ting. En ring. Jeg har en vandmelon. Hvem bliver den første? Sten, saks, papir. Hvad? Ja, jeg er den første. Ja. Jeg kom i Jeg kunne være en slikkepindesnor. Det er så fedt. Fantastisk. Fedt. Hvad? Ligegyldigt. Lad os prøve det. Fedt. Det er bare fantastisk. Både sødt og surt på samme tid. Det er tid for mig til at nyde min vandmelon, Jelle. Det ser så fedt ud. Jeg er helt vildt begejstret. Du er så heldig. Jeg vil dog ikke spise kernerne. Nicole. Vær forsigtig. Hej, undskyld. Jeg er ked af det. Lily, du har din egen mad. Okay. Du er en Lad os se. Jeg tror, det er en usædvanlig chip. Jeg håber, den er meget lækker. Yum. Godt. Godhed. Peekaboo. Tag det roligt. Jeg har en støvsuger. Yuppie! Giv mig en high five, Du var fantastisk. Bogstaveligt talt. Ikke sang. Her er ingen kontakt. Der er ingen penge. Bla bla bla. Bla bla bla. Velkommen til Barra Rock.
Hvorfor er jeg så uheldig? Jeg har kun én pizza, fordi jeg fik alle de andre. Nej, jeg fik alle pizzaerne. Se på det tårn. Du har en kæmpe pizzagrimmerhus, og jeg har kun én. Det er ikke fair. Hold op med at klinke. Du må hellere begynde at spise hurtigt. Jeg håber, min pizza ikke er mindre lækker. Er det jagten? Den ser mere appetitlig ud end deres. Lækkert! Og det er en masse ost. Jeg elsker ost. Hurtigt! Er du, Du er ikke en affaldspose med madrester, så er jeg. Tag den. Hvorfor skændes I? Det gjorde det ikke med vilje. Jeg vil også gerne sluge mine pizzaer. Bare synet af dem får allerede min mund til at løbe i vand. Jeg fandt ud af en måde at spise hurtigere og mere behageligt på, så dine hænder ikke bliver beskidte. Nej! Wow! Jeg troede ikke, at nogen kunne gøre det. Hvordan gør du det? Pizzaerne er lækre, så jeg kan ikke tro, at du måske får dem. Jeg tror ikke, du vil kunne spise pizza mere. Jeg skal tilbage til normal Vi med kunne det samme. bruge noget. Hvem stjal dem? Hvad er det? Du er en rig. Virkelig? Hvem turde det? Haha! Jeg skammer mig slet ikke, fordi alt jeg tænker på er, hvordan jeg skal spise min bunke af pizzaer. Nå, min mest appetitvækkende pizza er færdig. Drink day? Bunden. Åh nej, og hvad kan der måske? Gør det selv. Det er muligt. Ja, det har virkelig været en pizzafest. Nej! Jeg bliver straffet sådan. Jeg hader hvidløg. Hvem kan lide det alligevel? Hvorfor griner du? Det viser sig, at du bliver den første til at spise det. Jeg er ikke en kold en, så jeg kan klare ham hurtigt. Fyrene, jeg tror, jeg kastede op. Hvad? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg overvurderede mit sædtal. Jeg kan ikke være i den flok, jeg har fået nok. Faktisk. Nej. Hvad nu? Du skal spise et helt hvidløg. Jeg har endda en speciel gave til dig. En hvidløgspresser. Du kan putte alt hvidløget i den og presse det direkte ind i munden. Jeg vil ikke, ellers kaster jeg op. Det var ikke et spørgsmål. Åbn munden. Sikke en stinker. Det er som om det nu er i min mund. Fatter du, hvad jeg mener? Selv jeg kan lugte det. Sikke en stank. Det er forfærdeligt. Det er godt, jeg altid har tykkegummi til sådan nogle lejligheder. Mange tak. Du slipper for at snuse til det, og jeg slipper for at lide. Alex, det er din tur til at spise hvidløg. Eden se. Hvor sejt. Og spis frokost med mig. Nej! Stop! Okay. Okay. Men først skal vi af med alt det ekstra. Jeg har en stor vene til det. Nu er der kun handsker tilbage, så du kan spise det. Wow. Jeg har aldrig smagt noget mere ulækkert i mit liv. Og jeg indså, hvor dårlig min ånde var. En prøvebold med spray kan altid beskytte mig mod en værre lugt. Og hvis det ikke er nok, er du nødt til at spraye luftfrisker overalt. Men jeg tror ikke, de sprayer luftfrisker. Jeg skal få hende til at vande kilden. Det virkede, men du må endelig ikke prøve det derhjemme, for luftfrisker er meget farligt. Kast stanken i hendes mund. Julie, hvem venter du på? Skynd dig at spise dit hvidløg. Jeg har hadet det, siden jeg var barn. Hvis du ser mit ansigt blive grønt, hjælp mig. Jeg beder dig.
Hvorfor har du så travlt? Det er Mary. Du har ingen grund til at skynde dig. På denne måde kan jeg slippe af med denne hvidløg. Sikken en bane og hvilken fart. Hader du? Julie, du er fantastisk. Det er det. Ikke mere hvidløg. Hey, Cloak, jeg kan ikke trække vejret. Jeg tror, jeg falder. Wow! Ikke engang jeg lugter så slemt. Julie, jeg er ked af det, men vi bliver nødt til at isolere dig. Virker! Jeg har det meget Endelig bedre. lugter værelset men ikke. jeg havde ingen held med kryds og bolle. Men jeg er heldig. Wow, Jeg har elsker en Rino hel mig? pakke. Ja, han vil også have en masse godter på mig. Okay. Nana, du har det mindste antal scanninger af alle, så du kan begynde. Det er forfærdeligt. Endelig, nu bliver jeg mæt. Hvad sker der? Hvorfor kommer der ikke noget ud? Hvor er mit slik? Det er så blødt og lækkert. Her er mere. Mand. Nu er det hele te, der er spildt over bordet. Jeg tror, jeg kan samle det hurtigt op med et almindeligt sugerør. Færdig. Du er den eneste tilbage. Du har ikke bare en kæmpe pose slik. Jeg har en hel masse almindelige poser. Her er mere. Alt slik er mit. Jeg elsker tic-tac-toe, så jeg spiser et par streger og pakker hurtigt. Det er godt. Delte det ikke engang med os. Fantastisk. Haha, det er i orden. Jeg kender en måde, vi kan... Stop lige der! Skammer du dig ikke over at stjæle? Hvad? Der er Ingen intet, bevæger sig. hun ikke kan Ruin. gøre. Jeg vil give dig en hurtig lektie. Jaloux hævn vil være frygtelig. Hænden i vejret! Tag det! Stop! Hvordan med det? Du vil vide, hvordan du skal stjæle mine sager. Jeg er Camilla. Ring til Lotte, Superhelt med Helge. slik. Skynd dig at få fat i dem. Men jeg har ikke flere tic-tacs. Jeg brugte det hele på kugler.